Hvad er jeres red flags om hinanden? Det er, at Ida, altså, hun gamer hele tiden, når man ser en serie. Altså, sådan, hun kan ikke se en serie uden at game på hendes telefon. Tja, det er jo mere over i... Meget gaming. Jeg er taget, sorry. Ja, Selinas red flag, det er måske lidt basic, men hun er virkelig dårlig til at køre bil. Okay, jamen dejligt, piger. Hvem får så den dårlige bilist af drengene? Lad os høre. Det er Simon, der får. Jeg er også lort til at køre bil. Får jeg gameren så? Så får du gameren. Du får gameren. Ja, okay. Jamen drenge, vi er altså nået der, hvor vi har fået lidt at vide om pigerne. Ja. Vi har set deres genstand, så I skal til at eliminere et par. Nej, men man skal lige... Ja. Du vælger, Thijs. Jeg vælger. Pigerne, de er kommet for at finde kærlighed. Det her, det er en kamp om kærligheden. Okay, jeg har personligt valgt. Mig og Luke, vi siger par nummer 3. Nummer 3. Hej. Hej. Hej, tak for at komme. Hej. Og de er hurtigt videre. Ja. Hvad er I tilfredse med jeres valg? Det ved jeg ikke. Det er svært. Det er også crazy at sige. Ja. Det er svært at sige. Ja. Det er svært at sige. Ja. Du har virkelig flotte krøller. Virkelig flot. Og hvad siger du om din pige? Virkelig flotte øjne. Det kunne du ikke snå. Jo, det er sødt, det er sødt. Det er bare, altså. Nå, det er jo forfærdeligt at smide folk ud. Ja. Men vi har forberedt et spørgsmål. Hvad har været jeres sådan, pinligste oplevelse sammen? Det var en gang, hvor vi havde været i byen i Aarhus, og vi skulle hjem dagen efter, og så skulle vi lige på Sunset. Og så kører Ida, og jeg havde ikke sovet hele natten, så jeg... Ej, jo, lidt havde du, ikke? Ja, lidt smule. Ja, og så kører hun så direkte ind i en kantsten, så vores dæk, det springer. Ja, altså, nu ved jeg ikke, om online-politiet ser med, men var en af jer beruset, der kørte? Nej. Så skulle vi så vende sådan 4 timer, og vi havde ikke sådan noget strøm på vores telefoner, og vi var fucking sultne. Og så skulle man så krydse over en mark, sådan for at komme hen på Sunset. Og så taber Ida sine sko på den mark, og sådan, hun ligner en ægte sådan hjemløs. Det var en muddermark. Ja, det var en muddermark. Og så kommer jeg så ind på Sunset, og vi skulle prøve at bede folk om at betale og sådan noget, men de synes bare, det var fucking mærkeligt.